begynder med en sag, der bogstaveligt talt lugter. Når jeg i Henriksen fra Glumsø går på toilettet, er det med blandede følelser. Det kan jo være svært at forestille sig for seerne, hvordan det lugter på sådan en. Ja, men det er værre end bunden, han gylder. Jeg i Henriksen har ikke ondt i maven, han har ondt i samvittigheden. Det er skadeligt. Nu ved jeg så ikke, hvor meget mit jord op er forurenet, men det er ikke okay. Når jeg i Henriksen skyller ud, rammer lorten nemlig ikke i det kommunale kloaksystem. Den lander her i grøften. Går du tilbage til det gamle København, der finder man ud af i slutningen af 1700-tallet, starten af 1800-tallet, at der er en klar sammenhæng mellem børnedødelighed, pest og kolera, og så omgang med fækalieholdt i spildevand. Så det er noget rigtig griseri. På en kold martsdag som i dag, kan man ikke rigtig mærke stanken fra kloakken. Vi kunne godt fornemme lugten, da vi gik ned ad skrænten, men det er i hvert fald helt sikkert, at på en varm sommerdag, der dufter her ikke af violer. Jeg i Henriksen købte sit drømmehus i foråret 2006. I 2008 henvendte hans kloakmester sig første gang til Næstved Kommune. Det er enestående dårligt. Jeg kan ikke se, at der er nogen andre kommuner, der vil på nogen måde have forvaltet det her på den her måde. Slet ikke. Hvis det er vindstille, og solen bærer med 26-27-30 grader, så kan du ikke være der. Så må du rende ud på markens side i stedet for. Siden september sidste år har kloakmester Sten Madsen kontaktet Næstved Kommune tæt på 10 gange, men forgæves. Altså, du kan jo se, det er jo galt jo. Toiletpapir, jeg ved ikke, hvad der mere ligger. Alt for spildvand. Teknik- og Miljøudvalget i Næstved har lovet at tage sagen om kloakrøret op på et møde i næste uge. Jeg, Henriksen, har et godt råd til politikerne. Få fingrene ud. Til at komme ud. Det her, det er forurening for fanden. Ja, det